Torsten Friis, fire træningskampe ud af fire mulige, fire sejre, og så den her gang over Sønderjysk, og så med imponerende 12 mål. Kan du ikke lige bare prøve at sætte nogle ord på den her træningskamp? Jo, altså, jeg synes, det var helt fantastisk. Det er jo nok med afstand vores bedste træningskamp. Vi har også spillet rigtig godt i de andre træningskamper, men jeg synes, vi løfter os fra træningskamp til træningskamp. Kan man også se på, hvad skal man sige, størrelsen af sejrene bliver større og større. Vi spiller en fantastisk kamp i dag, fantastisk forsvar, fantastisk angreb, utrolig meget fart og møder et rigtig godt hold, så det betyder utrolig meget, at vi kan stå et så godt hold med 12 mål. Og du er selv medvirkende til, at det bliver så stor en sejr, fordi i første halvleg over anden halvleg, der står du fremragende samtidig med, at I dækker godt op. Hvad lykkes så godt for både dig og forsvaret i dag? Jeg tror, vi er begyndt at finde den her fælles forståelse for, hvilke typer af skud, der passer mig rigtig fint og sådan noget. Og så synes jeg, at forsvaret dækker utrolig godt op i forhold til det. Og så synes jeg, vi er gode til at slippe dem, når vi vurderer, at chancen er okay for mig, i stedet for, at vi laver et dumt frikast eller et dumt straffe. Og det gør så, at vi bare kan køre ekstremt mange kontra. Altså, jeg synes virkelig, vi løber ned i dag. Jeg synes, det er helt fantastisk. Og nu var det et lidt nyt forsvar, der stod foran dig i dag, fordi at Einar måtte gå ind i midterblokken, men det klarer han jo meget godt. Hvordan var det at spille med ham lige pludselig? Hvad er forskellen på ham og Lasse, måske? Hvad skal man sige? Hvis jeg skal være helt ærlig, så lægger jeg ikke så meget mærke til det. Jeg ser mere på, altså det jeg mærker, det er jo resultatet. Og resultatet med Lasse har været fantastisk, og resultatet med Einar i dag har været fantastisk. Så det viser jo bare, hvor bred en trup vi har i år. Altså at du kan tage måske den vigtigste forsvarsspiller ud, og så kan du sætte en ny gut ind, og så udfylder han bare fuldstændig fantastisk. Det synes jeg viser noget om den kvalitet, der er på holdet. Og selvom I har mødt gode modstandere også indtil videre, så er Sønderjysk måske den bedste modstander, I har mødt, og alligevel så kører I dem midt over. Ja. Hvordan kan det være? Jeg synes, vi er gode. Ej, men jeg synes faktisk virkelig, vi spiller en god kamp, og jeg synes også, at vi spiller godt og træner godt. Altså, jeg synes, det man ser her, det er også det, vi ser til træning. Altså, vi kører hårdt på, og vi træner hårdt, og altså, man ser ligesom, at der er jo ligesom en belønning for at træne hårdt. Den ser vi i dag, og så er der også meget momentum. Altså lige pludselig så mister de lidt troen på det der i første halvleg, og så måske er vi ikke 12 mål bedre end dem i første halvleg, men det ender det med at blive, og så ser det jo lige pludselig ekstremt voldsomt ud. Men vi spiller en helt fantastisk kamp. Torsten Friis, tusind tak, og en fornøjelse at følge jer i dag. Mange tak.